mig og Kevin, vi er dagens værter, og vi har forberedt et lille show til jer, som vi glæder os meget til at vise. Hvad laver du? Du sagde, at du har sådan noget tøj på. Du skal sgu da ikke kunne på. Hvad? Du skal have jakkesæt på. Du er en dreng. Det var så lige fikst jer lidt. Ja, det bliver du lige nødt til. Det er ikke godt nok. Og nu kommer der scenen af det, og til det vil jeg gerne præsentere verdens næstbedste vært, Buller. Jeg er så verden, så scenen er din. Er I klar? Nu mangler jeg bare min dommer. Først, Troels Komsted. Og så vores anden dommer, Magnus Evelle. Og så vores sidste dommer, Fars Gris. Kommer der, Fars Gris. Krølle på halen. Fars lille tykke gris. Vi har 4 forskellige kategorier. Første kategori, det er genkendt, og der vil vi gerne bede Tina om at komme op på scenen. Ja, og jeg har øvet mig rigtig meget derhjemme, så nu skal jeg prøve. I må ikke afsløre, hvem jeg er, for de skal vælge. Hejsan, jag kommer från Sverige. Jag är en flicka på 10 år och jag är väldigt stark och jag har många pengar. Min mamma är en ängel och min pappa är pirat. Jag har 2 väldigt goda kompisar, Tommy och Annika. Och jag bor tillsammans med en häst och en apa. Och jag kan en liten sång. Kanske ni känner den. Så kan ni sjunga med, men ni måste ändå säga mitt namn. Okej? Ja. 1, 2, 3. Här kommer pip. Tjula hej, tjula hoppsan. Så här kommer pip. Jag har faktiskt jag. Har ni sett min apa, min lilla söta lilla apa? Har ni sett henne som är så väldigt faktiskt han? Har du sett min lilla, min lilla, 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 lilla? Har du sett min lilla, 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 så? Jo, här går ju pip. Tjula hopp, tjula hej, tjula hoppsan. Så här går ju pip. Ja, här går faktiskt jag. Det är inte illa, jag har ju apa. Så illa, tackar kunde pengar, det är också bra. Kom nu alla
synes, den var god. Ja, vi tror... Er du Ronja Røverdatter? Nej, nej, det var jeg ikke. Karlsson? Nej. Sådan, ja. Ja, det er noget, der er lidt svært ved at gætte. Men det er jo klart med den performance. Så vil vi gerne have, eller vores anden kategori, det er kategorien dans. Og der vil vi gerne bede Sabine Unterberger om at komme op på scenen. Er I klar? Fordi vi skal altså have noget hjælp. Det her er en fællesdans. Jeg vil godt hjælpe. Det er det. Jeg vil godt hjælpe. Wir sind am Start, unter 24 Grad, unter 402 Grad, nur dir wird's Wasserstars, unter was, wir sind am Start, Kondole, Legend, höher, höher, hey, wir sind Party-Indianer, komm die Schläger auf den Kick, und jetzt Wasser mit die Kick, jetzt kommt die Move, Super Gang, schon lang kann Zeichen, Jubel, Trubel, zäh, und sie tauschen, und sie shaken, auch die Staune, und die Decken, die verzauberst, und schau, wie das sie denken. Okay. Det er meget i rollen, synes jeg. Det gør en performance. Og en god kjøber. Man skulle tro, du havde gået til dans i 10 år. Man kunne ikke se nogen fejl. Ja, du går klart videre.